Vi skal i dag have en kompressionsstrøm på en delvis aktiv borger. Vi er en hjælper, det er en åben tog og borgeren er siddende. Vi starter i den her fuldtogsopstilling, hvor vi har borgeren på den første stol, en ledig stol i midten til borgerens ben og hjælperen på den tredje stol nede ved borgerens fødder. Til at hjælpe os gør vi brug af et stykke glidedug. Det her stykke er ca. 75 x 120 cm. Vi folder glidedugen på midten, så åbningen peger op mod borgeren og påfører det så hen under læggen. Læg mærke til, at det stykke, der peger ned mod stolen, altså væk fra borgeren, er en smule længere. Det gør vi for, at vi ved, hvilket stykke vi skal trække i, når vi skal have glidedugen ud af kompressionsstrømpen. Vi starter med at lave krammerhus rundt om borgerens tå og fod, og når det er gjort, så kan vi eventuelt aktivere borgeren og bede ham om at holde fast på glidedugen. I mellemtiden så kan vi tage vores kompressionsstrømpe og hæfte den på glidedugen, så den bliver siddende. Når det er gjort, så kan vi tage vores friktionshandsker i brug. Den bruger vi for at skåne vores fingerled, når vi arbejder med kompressionsstrømper. Når vi skal påføre kompressionsstrømpen, er det vigtigt, at vi arbejder med vores håndflader og ikke vores tommelfinger. Så vi tager med vores håndflader og glider stille og roligt kompressionsstrømpen hen over hælen. Vi kan med fordel her, mens vi har glidet hele vejen under, lave nogle tilpasninger, så strømpen den passer til borgerens fod. Når den er tilpasset, kan vi gå i gang med at få selve kompressionsstrømpen op af borgerens læg. Og her kan vi med fordel aktivere vores borgere, hvis det er muligt. Det vil sige, at vi kan få dem til at bøje benet og selv trække kompressionsstrømpen op. Mens borgeren trækker kompressionsstrømpen op, laver vi nogle justeringer, så kompressionsstrømpen sidder rigtigt og er glattet fint ud. Når kompressionsstrømpen sidder som den skal vi have trukket glidedugen ud. Her aktiverer vi igen borgeren. Her kan det også ses, hvorfor det var smart at lave det ene stykke, altså det der var væk fra borgeren, lidt længere end det andet, fordi så er det dejligt nemt at finde ud af, hvilket stykke borgeren skal trække i, når vi skal have glidedugen ud af kompressionsstrømpen. Når alt glidedugen er trukket ud, sidder kompressionsstrømpen som den skal, og så er vi færdige. Når vi skal have kompressionsstrømpen af igen, så gør vi ligesom før brug af et stykke glidedug. Ligesom før folder vi det igen på midten, men den her gang skal åbningen pege nedad imod os selv, i stedet for opad imod borgeren. Vi påfører glidedugen ind under borgerens læg. Her kan vi med fordel bede borgeren om at spænde op i benet, så det er lidt nemmere at komme ind under. Når det er gjort, folder vi glidedugen rundt om borgerens læg, og så tager vi kompressionsstrømpen og hæfter fast i glidedugen. Så er kompressionsstrømpen klar til at blive glidet af, og vi har styr på glidedugen. Det resterende glidedug tager vi og folder rundt om resten af læggen og foden. Når vi skal have kompressionsstrømpen af, kan vi med fordel tage et par elastikker og binde rundt om anklen. Det gør, at det er meget nemmere at få kompressionsstrømpen hen over hælen, når den glides af. Ligesom før gør vi brug af vores friktionshandsker, og vi bruger vores håndflader, ikke vores tommelfinger. Vi bruger friktionshandskerne og vores håndflader for at skåne os selv mest muligt. Vi starter op fra toppen og arbejder stille og roligt ned, først til hælen og derefter hen over foden. Med glidedugen imellem kommer kompressionsstrømpen super nemt af, og så er vi færdige.